Jeg hedder Kasper, og jeg spiller rollespil, og det synes jeg er en kanon fed fritidsinteresse. Man møder en masse forskellige mennesker, og man får mulighed for at sætte sig ind i en anden rolle, end man har i hverdagen. Du kan stå op om morgenen og så have lyst til at gøre et eller andet, og så kan du sætte dig ned og skrive din rolle, og så kan du tage ud, og så kan du egentlig selv bestemme, om du vil bruge en weekend som tigger, eller menig soldat i hæren, eller som kongen, hvis man sigter rigtig højt. Du kan bryde de rammer din egen rolle i hverdagen, den har, og så sætte dig ud, og så spille et eller andet, du brænder for, en eller anden idé, du har. Vi har den her fantasiverden, og der kan man gå ud og få udlevet nogle personlige mål, så at sige. Man kan få et afbræk og sådan bare slappe af og være noget andet. Det synes jeg, det er fedt. Når man for eksempel er i byen, og man møder nogle folk, og man kommer sådan lige ind på, hvad man går og laver i fritiden, ikke? Og man så nævner, at man går til rollespiller, og folk de sidder sådan lige og studerer hinanden, og så kommer den, men du ligner ikke en rollespiller. Det er jo egentlig lidt sjovt, at folk de har den opfattelse af, at man skal have briller og være albino eller sådan et eller andet, for virkelig nærmest at skrevet nørd i panden, for at man kan gå til rollespil. Og det er det slet ikke i dag. Det er en voksende fritidsinteresse. Ingen skyder! Altså i starten, der synes de fleste af mine venner egentlig, at det lød nørdet og det lød træls, og mange af dem har jeg så taget med ud til vores egen kampagne her og andre kampagner. Og i dag, der synes de fleste faktisk, at det er enten okay eller super fedt og går til det selv. Så jeg føler egentlig, at folk de burde komme ud og så lige opleve det bare en enkelt gang. Om ikke andet, så kan man altid skrive det af, hvis man stadig ikke synes det.